tæller kun det at komme i top 6 lige nu. Vi har 5 kampe, hvor vi selv kan være med til at afgøre det, og det er det, vi skal gøre. Så må vi tage det derfra, når der bliver slået en streg i sandet, men lige nu der har vi 5 kampe, hvor det drejer sig om en ting, det er at komme i top 6. Første officielle træningsdag. Der var nogen, der 20 startede lidt i sidste uge. Hvordan var det at se alle guldningerne? Jamen, det er jo dejligt. Vi har holdt lidt længere ferie, end vi plejer, i og med, der var VM. Så det var dejligt at se dem igen. Dejligt at have dem på træningsbanen, ligesom du sagde. Så 20 startede vi lidt i sidste uge, hvor cirka halvdelen var her. Men det var godt at have hele truppen samlet, og ja, der var god energi og kvalitet i de ting, vi lavede. Så det var en super start med første dag. Thomas, sådan en opstart her, der er jo en god halvanden måned til det går løs for alle. Hvad byder den på nu her? Den byder på en masse træning. Der er noget fitness, der skal klares ret hurtigt, fordi så kan vi komme i gang med det spillemæssigt. Nu skal vi have en test på torsdag, der får vi en god pejling af, hvordan spillerne ser ud. Vi er en lille smule i tvivl i og med, at vi ikke har holdt så lang pause de andre år. Vi skal lige have en pejling af, hvor ligger de henne individuelt, og hvordan skal vi lægge dem rent holdmæssigt. Så der kommer noget fysisk og noget fitness her, og så er det jo ligesom det altid er. Vi skal spille en masse fodbold, fordi der er en masse ting, vi skal have finpudse og har gjort klar igen, når vi skal stå skarp omkring det her top 6-spil, som starter i Odense midt i februar. Ja, lige nøjagtigt top 6 spil, som vi er rigtig gerne med i. Hvad går du har tanker om det? Nu har der været en god lang vinterpause, hvor du måske har fået tid til at gruble lidt. Jamen, det tæller kun det at komme i top 6 lige nu. Vi har 5 kampe, hvor vi selv kan være med til at afgøre det, og det er det, vi skal gøre. Så må vi tage det derfra, når der bliver slået en streg i sandet, men lige nu der har vi 5 kampe, hvor det drejer sig om en ting, det er at komme i top 6. Og Thomas, når man kigger lidt tilbage på, ja, der er også blevet en snak i det på de sidste halve år, rigtig god start, en rigtig god start, men måske ikke så god afslutning. Ikke? Nu er du kommet lidt væk fra det, hvad er så dine tanker omkring det efterår, vi var igennem? Rigtig god start, elendig afslutning. Så det har vi jo alle sammen kunne konstatere, og det var også der, vi den følelse, man gik på ferie med. Vi har kigget på indholdet lidt i kampen og set på en masse stats der omkring, og forløbene har egentlig ikke været den helt store forskel, så vi har egentlig sagt til os selv, at det vi gør, det er det rigtige. Hvis der var faldende, nu siger jeg, et par nederlag i de første 10 runder, hvis vi har fået et par sejre i de sidste, så tror jeg ikke, det har været den her snak, man har haft omkring de her 2 stimer, fordi det var voldsomt. Så vi kommer til at blive ved med at arbejde på en masse af de ting, vi har gjort. Vi skal ikke til at opfinde et eller andet nyt, men vi skal selvfølgelig hele tiden prøve på at optimere, hvad det er, vi kan gøre, der er godt. For der var også en masse gode ting til sidst, men tingene gik ikke vores vej. Vi var ikke dygtige nok, nu siger jeg, i felterne, og det var nok også det, vi var rigtig dygtige i, især i starten, hvor vi havde en målmand, der tog en masse, og vi havde angriber, der også var rigtig effektive, så blev det lige pludselig en lille smule anderledes, fordi de statistiske forskelle, de var minimale, så vi egentlig kom frem til, at vi sov lidt mere roligt, end vi måske lige gjorde et stykke tid der, fordi at der ville vi gerne opfinde et eller andet, vi synes, der skulle gøres et eller andet anderledes. Vi tror på, hvis det er det her måde, vi stadigvæk gør tingene på og arbejder på, så kommer der også point på tavlen og forhåbentlig den top 6-plads, vi rigtig gerne vil have.